Om I har lagt mærke til, at når man kommer ud for Københavns grænser, det lyder faktisk rigtig sjovt. Grænser, hvor ligger de egentlig henne, ikke? Men altså, når man kommer ud sådan til Hellerup station, sådan derude omkring, og så nordpå, så begynder Morten Messerschmidt. Så begynder Morten Messerschmidt simpelthen at vise sig overalt, simpelthen i alle mulige stillinger. Heldigvis med tøj på, kan man sige. Det er jeg personligt ret glad for. Men er der ikke nogen, der gider at tage ud, altså købe et meget langtidsholdbart kort, buskort, togkort, som holder i hvert fald en hel dag, ikke? Og så tage ud og så simpelthen bare overmale med tissemænd og alt muligt ulækkert på de der plakater, fordi det er ikke til at bære. Altså, vi vil have Danmark tilbage. Tænk, hvis Natasha havde vidst det. Hold da kæft, altså, hvor er det bare noget svineri, simpelthen. Så er det så.